ID Møbler, Max Jessen, sponsorer HIK. Bilen meget, meget uheldigt. Oj, så er der straffe. Simpelthen. Ja, det får vi. Oj, Socrates. Ja, en simpelthen. Prime Court, der kommer ind. Ej, ja, nej. På 1-0. I sin ene Superliga sæson 2 debut. Ja, så han tilbage. Welcome back, Lynge. 32. Nej, de tabte til Chelsea i finalen. Det var Chelsea vandt finalen. Sådan, der så er også masser af Kukata. Var det godt, Tammer. Ja, det var godt spillet. Udligning til 1-1. Kontervær Bæk og Kølbæk. Kom med. Der blev plads til en timet tyr. Torpedo, undskyld. Det er tyr langs jorden. Hold da ferie. Bum. Men først skal vi have den her kamp overstået. Jeg tror ikke, vi har set det sidste mål. Mbappé igen. Med benene på Sol Campbell på vejen. Og så omvendt, så ved man jo, at så skulle Rom spille. Lad os lige se den her bag. Og det er den start, han havde brug for. Ja, det var en timet torpedo. Ronaldo igen. Og så får han udlignet i anden omgang. Ja, så har han heldet. Igen, det er godt lavet, det er meget flot lavet. Og så en afslutning, som jeg ikke forventer jo. Ja, jo, det er godt lavet. Det er pludselig ikke usandsynligt gode ting. Som han sætter efter pulser her. Er det meget husmandt ind? Hvis der går kassen, så er det for en fremragende basse, det der. De har spillet godt begge to i hvert fald. De har i hvert fald sendt det sin egen til coach. Det er også godt, det her fra Rom. Hvor er det god fodbold. Flot og hurtigt. Jamen, det er meget flot. Og teknisk stærkt. Rom, med tillykke med sejren. Hvordan føles det? Det føles dejligt. Jeg synes, vi har spillet til mere end det, vi har af point. Så det er selvfølgelig dejligt, inden jeg får en sejr. Velkommen til det store udsalg hos Max Design. Se alle tilbudene i vores store designcenter. Se for eksempel nyhederne fra Hey, de elegante møbler fra Muto, eller det klassiske FDB Design. Udsalg lige nu hos ID Møbler, Max Jessen Terndrup.